Og Morten, han har det altid med, når vi skal ud og spille trio, hvad vi ikke er så vant til. At så, så skal vi da tage en chance, skal vi ikke. Vi skal spille noget, vi ikke kan. Så publikum rigtig kan få lov at grine af os. Så nu har vi hentet et tusind gammelt nummer op af mulden her, som jeg skrev dengang, jeg var ung og... helt knap så klog som i dag. Det nummer, som hedder The Way You Move. Og nu er den... Jeg kan jo ikke huske den skid, så jeg bliver nødt til at have teksten. Jeg skrev den faktisk til en kvinde, jeg overhovedet ikke kender. Men hun var så fænomenal til at danse, at, og jeg stod stadig og spillede det gang. Hun var så lynende præcis i sin rytmik, når hun dansede, at jeg blev helt nervøs for, om jeg selv skulle falde ud af den. Det er en mærkelig situation for en musiker. Hun fortjente det nummer her. The Way You Move. We'll be right back.
for you, alright. And maybe someday you'll be twisting, yeah, to this groove meant for you. And we'll be even, yeah. Well, we'll be even. Til dem, som var I blevet beordret ud på Kensington.